flere årsager til at besøge en TMA. Den første årsag er naturligvis at få en bedre forståelse for, hvad en TMA er, i det jeg ikke har haft lejlighed til før. Det andet er at få en bedre eller få indsigt i, hvad danskerne, som er tjenestgørende i NTMA, laver, og dermed selvfølgelig dermed få bedre forståelse for, hvordan vi eventuelt kan forbedre deres arbejdsvilkår. Og så til sidst kigge på udviklingsmulighederne inden for TMA, og hvordan vi eventuelt kan støtte det bedre i fremtiden, så fremt nye muligheder opstår. Det, som jeg tager med mig her efter besøget ved NTMA, det er, at vi tager nu hjem med den viden, som jeg har fået her, og så vil vi foretage selvfølgelig en analyse af det. Vi vil sammenligne det med de planer og de hensigter, vi har, og så vil vi se, hvordan det passer sammen, og om hvorvidt vi skal foretage en justering af de planer, som vi har, ud fra devisen, at skal vi vælge mellem kortet og terrænet, så er det terrænet, der tæller, og ikke kortet. For mig er NTMA en helt afgørende institution. Det er jo basis for, at vi på sigt kan aflevere Afghanistan til afghanerne. Og ikke nok med, at vi afleverer Afghanistan til afghanerne, vi afleverer også redskab, der medfører, at afghanerne kan tage vare på deres eget land. Så det her er en afgørende forudsætning for, at vi på sigt forlader Afghanistan. Og ikke alene forlader Afghanistan, men forlader et Afghanistan, som er stabilt og kan tage vare på sig selv.